Da vi når frem til 1976, der er situationen den, at nu har staten besluttet sig, at Christiania skal lukkes den 1. april 76. Bifrost er allerede i fuld gang og skal til at lave deres første. Vi skal til at lave den første LP, hedder det på det tidspunkt. Og, men da så hele den problematik omkring lukningen af Christiania bryder ud i lys lue, så tænker vi, vi må gøre noget. Og så går vi til Poul Bruuns, som er chefproducer på CBS, og spørger, om ikke han vil være med til, at vi laver en støtteplade for Christiania. Og det er han helt med på. Så vi går i gang med at melde ud til alle de forskellige bands. Vi kendte jo allerede mange bands, fordi når man tager rundt i det her lille bitte land, så mødtes man dengang altid på færgerne mellem Jylland og Sjælland og så videre, ikke? Så der var mange, mange super fine bands og folk, og de var jo alle sammen med på den. Så folk begyndte at lave numre, lave sange og sende ind, så efterhånden havde vi jo en hel kollektion til at lave en plade med. Og så fik det projekt Bifrost studietid, så vi kunne nå det, inden det blev 1. april. Og så skrev Tom tre sange til den plade. Og den ene, det var så 10.000 folk, som kom med på pladen, og den anden, det var I kan ikke slå os ihjel. Og den lavede han en morgen ude i Brumleby, hvor han boede. Og jeg lå og blundede, og han sad og spillede og vækkede mig ind imellem og sagde, hvad synes du her, og hvad med det her, og hvad med det her. Så da morgenstunden rendede op, så var sangen færdig, og det kunne man jo godt mærke. Den kan noget, den her sang. Så den kommer også på, og det blev så det, der hedder det internationale Cigøjner Company. Vi kaldte det ikke for Bifrost, men det var det internationale Cigøjner. Men det var Bifrost, der lavede grundbåndet til den. Og så kom de der tre sanger ind, Anisette og Sebastian og Lise, ja, som sang de tre vers. Og så alle pigerne fra Christiania kom ud i en stor bus og sang med på koret. Så det var jo en kæmpe oplevelse. Men der skete det, at for at få Anisette med, så var der en lang, lang, lang diskussion. Og Tom havde hende i telefonen, og de syntes ikke rigtigt om teksten, og den skulle laves om, og nej. Og for øvrigt havde de også et problem, fordi de kunne ikke få passet deres børn, og så sagde jeg, okay, så tager jeg ud og passer børnene, så kan hun komme ind og synge den. Så jeg var der ikke, der var den ene sang, men så passede jo altså børnene. Og så havde det været en fuldstændig forrygende oplevelse, fordi da de satte båndet i gang, og hun skulle synge sit vers, og nu var det blevet passet ind, så hun kunne have det, så sagde hun ingenting, for der skete ingenting. Og så kørte de båndet igen, og der skete ingenting. Og så lige pludselig 10. gang eller et eller andet, så kom det bare for fuld udblæsning. Den var altså bare blæst fuldstændig bagover. Og pladen lå nummer 1 på hitlisterne den 1. april, og Christiania blev ikke lukket. Så det var en dejlig historie. Men hold kæft, var jeg sur over, at jeg skulle ud og passe de unger.